Og så skal vi se, hvordan brøndlåget ser ud ovenpå. Ja, det er jo det medtaget. Skal vi ikke hellere sige rådent? Og så er det dækket af et tykt lag snavs. Hvor kommer det fra, hva'? Det skal de få at se. Jo, nej, hvor er katten sød. Jeg skulle hellere se på mandens fødder. Der trådte han i spinaten. Ja, og om lidt, så skal han hen på brøndlåget. Ja, tør jeg spørge, hvad er det blæer, hun vasker der, hva'? Ja. Og nu jogger hun i det uappetitlige sæbevand. Ja, hun skal nok hen til brønden, skal de se. Sikkert. Det kan jeg altså ikke... Nå, det er en stakkels dreng. Ja, eller en stakkels syg, der uden at tænke på det, tramper sine egne bakterier hen på brøndlåget. Nå, hvor der er hjerterum, hva'? Der er der også en spand, og den må tømmes en gang imellem. Ja, tør jeg spørge, hvor skal han nu hen med den, hva'? Den skal sikkert tømmes ud på møddingen. Det plejer den jo at blive. Og er der nu en syg på gården, så har vi skandalen, for før eller senere, så havner den syges bakterier henne på brøndlåget. Undskyld her, kan vi ikke få lov at se ned i brønden? Jo, med fornøjelse. Tak skal du have. Nå, det er bare en død rotte. Føj for katten. Ja, de må hellere sige føj for rotten. Og det der? Det er en skrubtusse. Om lidt trimler den også nok derned. Ned til rotten. Det er kønt selskab. Kan de se, hvor brøndvæggen er fugtig og slimet? Ja, hvor kommer nu al den fugtighed fra? Den siver ind udefra. Jeg er ingeniør, det ved de bedre. Ja, her ser de. Lige i nærheden af brønden ligger møddingen. Her har vi møddingen i Natura. Og hvad er det der på den anden side af brønden? Det er en kloakledning. Hvad er der så i vejen med den? Det skal de få at se. Er det det, at rødderne ikke slutter tæt? Bravo, det kommer dem. Nå, tak her. Her skal de se, hvordan uhumskederne fra begge sider siver ind i brønden. Og hvorfor? Ja, hvorfor her? Fordi brøndvæggene ikke er vandtætte. Rigtigt. UG-kryds. Jamen, vandet, der kommer ud af tuden, er jo både rent og klart. Det må de endelig ikke lade dem narre af. Selvom vandet er krystalklart, kan der være millioner af bakterier i det. Der er masser af sygdomme, der kan brede smitte gennem vandet. Tyfus, paratyfus, den vejlske syge, dysenteri. Selv børnelammelse kan stamme fra brøndvand. Føj for pokker. Ja, sig mig, er det jordbær, hun skyller? Ja, i vand fra møddingen. Ja, det tænker hun vist ikke på, hva'? Nej, heldigvis for hende. De kan tro, hun tænker heller ikke på, at hun børster tænder i kloakvand. Nej, tak. Nå, han holder nok stor vask. Ja, han skulle bare vide, at der ligger en død rotte nede i brønden. Tak. Ja, renlighed, hvad? Det er vel nok en god ting. Sagde kællingen og lunkede badevandet med snavset vand fra brønden. Og nu skal de bare se, hvad der sker. Værsgo, svampen i munden med bakterier og det hele.